Rigtig, rigtig god jul, Simon. Tak så mye. God jul til alle jer også. Hvad skal du lave i juleferien? Jeg skal tage sabbat, tage det stille og roligt, og skal selvfølgelig træne en hel del. Ja, det bliver vel det. Træning og så se familien igen, så det bliver meget godt at være med. Tak. Godt. Vi ses i det nye år. Det gør vi. Ha' det godt.